Alle sammen og velkommen til endnu en video her på min kanal. I dag har vi Vilas med. I dag der skal vi reagere på den her video Funny Face. Og hver gang man griner, så er der en straf. Og det er, at vi skal drikke det her. Der. Ja. Men det er lidt sure mennesker, men ja. vi kan godt lide sådan nogle sure ting som det der. Men Jeg tænker, at vi skal begynde videoen nu. ja, Og vi må ikke grine. Hver gang vi gør det, skal vi tage en tone. og ikke høre os. Og jeg tænker lige, vi starter forfra med videoen. Nå, det er lige meget. Begge to. Jeg grinede. Det skal have Au. Ja, jeg ved godt, det ikke var mig. Nå, men så skal vi pause videoen. Og vi begge to Vi skal skal tage have 2 to. gange. Ja, vi skal have 2 gange. Og Tristan skal have 1. Jeg skal Og jeg have starter. 2, Er vi klar? og han skal have 1. Så, min tur. Ja. Jeg gør sådan her. Ej, det er fint, Vilas. Og så en gang mere. Er det ikke surt? Jamen, vi starter videoen igen. Og min kæbe går ondt der. Det forstår jeg ikke engang. Du vil ikke være sammen med dem. Ej, det var synd, at hun vælter. Du er dum. Nej. Du er bare dum. Det der, det ser bare fedt ud. Ja. Nej, ikke fald. Au. Hvad fanden var det? Ej, det er fandme dumt, det der. Jeg ser Det ødelægger væggen. Bro. Du griner? Nej. Og så er der... Hvad er det sorte der i vandet? Det er mudder. Ej, hun har provokeret nogle tænder for vandet. Ej, det er så... Og det der, du var Okay, faktisk det meget er bare fed. skille. Nej, okay, så vælter jeg. Okay, han skiller jo bare. Det er fandme også rip. Okay, sådan en der, jeg har altid ønsket mig sådan en der, de er så fede. Ja. Nej, ikke hele huset. Et helt hus, bare fordi man prøver et parkour-trick, eller hvad det var. Au. Og det var heldigvis i vand, men ramte lige på kanonen der. Jeg prøvede. Jeg kunne ikke. Fuck. Jeg blev nødt til at grine af det der. Endnu en gang. En hver. Ikke særlig surt. Synes Nu du? kommer det. Ja, det er mega surt. Nå, okay, lad os starte videoen igen. Fuku limon. Nej. Irriterende. Han er stok. Han sidder fast. Nej, så det lander hun på hovedet. Au. og så falder den i noget hul.
også gå rimelig ondt. Ja. Det er sådan, den røg af. Men Irriterende. det er hunden. Men det er også så dumt. Drikker han munden, eller hvad? Det ser så dumt, det der. Nej, han skal ikke blive ramt nu. Det er fandme. Og så rører han ind i den der. Og bliver fanget. Nej. Hun bliver ikke grebet ordentligt. Jo, det gjorde hun. Hun blev grebet. Det er faktisk sjovt. Ja. Nej, aldrig køre ud på græs med sækboards. Aldrig gynge med gynger, der ikke har greb i. Og det var fandme også godt at redde det der. Ja. Godt skille. Ja, lige der. Indtil nu. Okay. Jeg tror ikke, det gjorde så ondt. Hvad fanden var det? Det var bare en prank. Nå ja, husk at like videoen, hvis I gerne vil have flere reaktionvideoer. Det er fandme dumt, jeg havde de der points. Men husk at subscribe og tage klokken til. Kommer der notifikationer hver gang, jeg lægger en ny video ud. Og I skulle også altid have briller på, I skulle også. Ja. Gynge, det er virkelig en voldsom gynge der. Det er mere end gynge. Men det der, det var så dumt. Det er gyng på en gynge, når I ikke kan finde ud af det. Ikke gynge på en gynge, når I er så tyk. Og ikke hoppe på trampolin, når I er så tyk. Og det var faktisk okay lavet det der. Han væltede bare lidt på ryggen. Det har jeg prøvet mange gange. Aldrig stå på sækboard indenfor. Ja, kun hvis I gør som mig. Det er sådan, jeg gør, når jeg står på sækboard. Nå. Jeg starter videoen igen. Det er fandme også dumt. Jeg putter noget... Nej, det kilder. Det bliver ved med at kilde. Hvad fanden skete der der? Nå. Men for helvede, ikke Aldrig gør det der, når jeg er så tykke. Nej. Ja, men det er faktisk okay en god dyne. Det er faktisk ikke okay varmt. Hvor er du? Min skulder. Det var fandme også dumt. Ja, lille baby. Ej. Men for helvede. Han vidste så kommer der vand ud af den. Og der var heldigvis en pool. Jeg tror det var på asfalt. Men der var en bold efter. Der kom en bold sådan her. Han rødede hende bare. Det er faktisk ikke engang så vanvittigt galt. Men... Okay, nu kommer der noget sækboard igen. Sækboard, det er altid dumt. Okay, det mindste han væltede ikke. Ja. Nej, VR. En gammel dame, der spiller VR. Helt seriøst. Altid gør det et sted, hvor man har kontrol over det. Ja, Frex. Og aldrig stå lige ved siden af en, der er i gang med VR. Det er så dumt. Okay, jeg ruller med en papkast med trap. Det kan man da også godt gøre. Ja. Så kan man lave sin egen rutsjebane. Ja, det kan man vel også gøre. Ødelægge sin bil af det der. Nej, se det på den positive side. Den kommer op. Ja. Okay, gik den lige i stykker, rutsjebanen? Ja. Eller? Nej, det var hendes bikini. Nej. Men det er så... Lad mig lige se. Nå, du... Hendes bikini. Jamen, se det der. Jeg har selv prøvet det der, hvor jeg bare faldt ned i ringen. Det er så dumt, mand. Bang. Backflip.
De cykler. De kan ikke finde ud af at cykler i første gear, eller hvad? Men synes, ikke gør det indenfor, hvor der er masser af ting. Et juletræ, eller hvad er det? Nu er der en, der lukker dernede. Og så ødelagde hun den. Yes, Johnny. Jamen, det får jeg stå. Nu skal jeg højdespring. Nej, hun var bare ind i den der. Jeg synes aldrig gør det der indendørs. Altid gør det udendørs. Det er meget bedre. Ja. Bedst på en trampolin. Nej. Altså sådan en stor trampolin. Eller en hoppeborg måske. Der er Hun stor. ruller hele vejen ned ad bakken. Hvad var det? Jeg ved det ikke. Hvad var det? En frø? Frø. Au. Aldrig køre på sådan en, når jeg er i tykke. Det er godt lavet, men han er ikke helt på fødderne. Jeg har aldrig set sådan nogen der før. Jeg har kun set den med trampoliner. Ja. Og det vil jeg gerne lige se igen. Det så vi ikke ordentligt. Grin. Men vi skal lige se det igen. Ja, okay. Det er faktisk okay backflip. Det lander på hovedet. Hvordan jeg grin. Ja, vi lader sådan grin, og der er kun 1,5 minut tilbage. Mm. Så der var du uheldig. Jeg er faktisk glad. Og så ikke mere. Lækkert. Au. Au, for helvede. Man down. That didn't work out too well. Man seriøst altid holde godt fast i sin... det er okay. Det er en fed bil, det der. Det er fandme ærgerligt, den går jo i stikker. Ellers en fed bil, den jo. Det der, det er bare ærgerligt. For der er en... Hvad hedder det nu? Jeg kan faktisk ikke engang huske, hvad det hedder. Vandscooter? Nej, vandski. Eller vandboarding. Nej. Ja, det var ikke sjovt. Prøv at lægge mærke til hendes... Jeg der siger med, prøv lige at lægge mærke til hendes mund. Ja, og hendes hænder. Læg mærke til hendes mund og hænder. Men prøv at se det der. Nå. Kun 45 sekunder tilbage. Ja, det er sgu ærgerligt for mig. Griner du? Ja. Jeg griner af de der hænder der. Der er 45 sekunder tilbage. Okay, det der vil jeg gerne lige se igen. Det der, det går bare ondt. Hun ved sådan en pipdyr og noget. Gummipipdyr. Det var en Jeg skulle edderkop, lige tror til jeg. at sige gummiged. Nej. Damn. Damn boy. Nå, Du var det for i dag. Okay. så vil vi runde videoen af. Og sige tak, fordi I så med. Det blev en lidt lang video, men jeg håber, I godt kan lide reaktionvideo. Husk at like og subscribe, hvis I gerne vil have flere reaktionvideoer. Så adios, amigos.